2. Holdet vender vi tilbage til, når målopstillingerne bliver rullet over. Froholt, og så altså helt fremme i front. Interessant at se brasilianeren Robert. Kevin Dix, han synger at spille. Tilbage i vores studie. Noget at sige til. Altså, han har jo store forventninger. Vi hørte ham jo også inden. Det er smart. Spillet videre, Andreas Cornelius. Gunnelund kan ikke rigtig. Så Dixik kan få en ordentlig træffer på bolden. Og det er FCK-mandskab. Ja, der er det ikke sådan, at Elian Ussi, han afdribler 2-3 mand. Nej, men han... Men det er den, han ligesom henviser til. Ja. Det er svedkommende. Det lignede også et frispark. Ja, det gør det altså godt. Ja. Men okay. Skal reaktionen inden så længe? Hvis der er brug for en scoring, hvem er det så, der dukker op? Det gør han. Nok en gang, det er en god bold til Klaarsson, og naturligvis til FC København i en periode, hvor spillet den her situation meget hurtigere end et til Emi. Proskort ikke kan nå i op. Så tæller den, og han fik også sin scoring. Victor Klaarsson fik jo ikke annulleret. Thomas Gunnelund er virkelig har haft den. Han giver os alle sammen af en. Ej, det er givet til. Jeg har holdt over mod. Det hele er lidt på standby lige nu, Stig. Jeg synes, det er lidt rodet. Ja, men den lige skal sparke bolden ud. Og i den gode bold, der bliver spillet dybt der. Flot. Og så bliver der reduceret. Og bolden er ikke bliver sparket ud. Rier, han står også her på vej ud af banen nu og råber og skriger. Det er Københavns mandskab. Men det bliver altså udnyttet. Se København. Også William Klim. Det er også jo også Halloween. Se. Ja, det er ikke nogen dårlig aflevering. Dix. Ja, man kan sidde og undre sig over, hvorfor kunne Victor Froholt så pludselig komme ind, og det sad vi jo så også og undre os over. Altså, det er rigtigt, når man går ind i DBU's app og læser holdkortet. Froholt. Gammelgaard. Får fat i den igen. Det lå ellers godt til hans venstreben, synes jeg nok. Han løfter den ind foran. I det spørgsmålet er, hvad vej det går. Spændende, spændende, spændende afslutning. Her på stadion FCK's spiller. Man of the man. Klart banens bedste. Så er det ikke godt. Så var det jo. Han er ikke offside.
Nej. Lusker lige så stille bagved. Han har nævnt det så mange gange. Ja. Hvad har været, så er der lukket i opgået. Kunne kaste et point altså til Vejle. Samme dommer, men her er det slut. Jakob Næstrup og hans tropper, de spillede ikke. Den resterende kampe ligger så til rette på første plads.